Velkommen tilbage til vores YouTube-kanal. I dag der tager vi et kig på en bærbar musikafspiller, der fristes jeg til at sige ikke er fra Stellan Køen. Det er nemlig den her PAW 6000 fra Lotuo, som er et kinesisk firma, der normalt specialiserer sig i broadcastudstyr, men også har været OEM-producent for nogle ret respekterede hi-fi-mærker, så de har altså helt styr på, hvad det er, de går og laver. Det er faktisk først inden for det sidste års tid, at jeg er blevet opmærksom på Lotuo, selvom de har været på markedet en del år efterhånden med nogle ret seriøse afspillere. De har blandt andet en PAW Gold Touch, der koster omkring 20.000 kroner. Den har jeg ikke haft lejlighed til at høre, men jeg kan kun forestille mig, at den er fremragende i hvert fald. Som sagt, så hedder den her PAW 6000, og PAW 6000 ligger vel cirka i midten af deres sortiment. De har som sagt PAW Gold Touch, som er deres topmodel, så har de PAW 6000, og så har de to forskellige mindre DA-konverter, hovedtelefonforstærkere, hvor den ene det er PAW S1, som du også kan finde på vores hjemmeside. Som sagt, så er Lotuo lidt et nyt navn for os. Vi har haft den her afspiller i en måneds tid eller to, og jeg har haft lejlighed til at lege lidt med den. Det, der slår mig ved den her afspiller, det er først og fremmest så er det byggekvaliteten. Når man får den i hånden, den virker ekstremt lækker bygget. Virkelig gennemført. Den er relativt tung. Den er solidt bygget i aluminium. Og knapper og så videre har et rigtig lækker feel til dem. Det er virkelig gennemført design og produktion, det her. I forhold til brugerfladen på den her afspiller, så er det noget lidt andet, end vi er vant til fra blandt andet Stellan Køen og Shanling osv. De producenter benytter nemlig Android til deres bærbare afspillere, og i forhold til Stellan Køen, så lægger de jo gerne en brugerflade indover, hvor Shanling er en rå Android, eller i hvert fald det, man kan sammenligne med det, der ligger på en telefon. På Lotuo på 6000 her, der har Lotuo, og det har de i øvrigt også på deres Gold Touch og nogle foregående afspillere også, der har de udstyret med deres helt eget styresystem, som hedder LTOS eller Lotuo OS. Og LTOS, det er baseret på Linux, så vidt jeg ved. Og en af fordelene ved det er, at det er en vanvittig hurtig afspiller, det her. Fra man holder tændknappen inde, hvor den er helt slukket, til den er klar til at spille, der går under 4 sekunder. Og det er ekstremt imponerende, hvis man sammenligner med nogle af de andre afspillere, specielt de her fra Shanling og Stellan Køen, som kan tage 15-20 sekunder fra man tænder og til de er klar til at afspille. Det er selvfølgelig noget, der er super generende i hverdagen. Man har ofte lige nogle sekunder til at vente på, at sådan en den bliver klar, men det er i hvert fald en rigtig positiv ting alligevel, når man ser på den her. Og i forhold til softwaren, så er det ikke kun i opstarten, den er hurtig. Softwaren er lynende hurtig og bladrer igennem og går igennem indstillinger og aktiverer diverse funktioner og filtre og equalizer osv. Så generelt så er det en rigtig, rigtig god oplevelse at bruge den her afspiller med den software, Lotuo har udviklet til den. Hvis vi lige prøver at runde hardwaren på den først, så er en af de fede ting, synes jeg, det er sådan en lækker visuel ting, synes jeg i hvert fald, og funktionsmæssigt er det også ret brugervenligt. Det er volumenkontrollen, som sidder her i toppen, og det er simpelthen et hjul, som man bare lige kan dreje med en finger her, og under hjulet, der sidder så sådan en LED, der pulserer, når man lytter til musik. Man kan godt slå det fra, men jeg synes, det er meget hyggeligt at sidde og se på. På udgangssiden, der er der 2 hovedtelefonudgange. Der er en standard 3,5 mm mini-jack-udgang, og så er der en 4,4 mm balanceret udgang. Og dem, der måske har set mine tidligere Stellan Køen-videoer, ved, at jeg har i hvert fald nævnt, at jeg synes godt, at de efterhånden kunne gå over på 4,4 mm. Jeg synes, det er et langt mere stabilt stik, og det virker altså bare noget mere holdbart, fordi det er noget kraftigere. Så det er super fedt, at Lotuo har valgt at gå med 4,4 mm standarden på den her afspiller. Både fronten og bagsiden er lavet i glas, og det er glat, men det er ikke så glat, at det smutter ud af hånden på en. Og heldigvis så har Lotuo valgt at gøre noget, som ikke ret mange producenter har valgt at gøre. Det er nemlig at inkludere ikke bare et læderetui, men et rigtig lækkert læderetui i kassen. Og der kan man bare opbevare sine afspiller i, så er den beskyttet mod både tab og generelle ridser ved dagligdagsbrug osv.
Det synes jeg er en rigtig fed ting, og det var noget, andre producenter sagtens kunne lære noget af i hvert fald. På bunden af afspilleren her, der er der en enkelt USB-ind/udgang, og det er en USB-C, og heldigvis er langt de fleste producenter ved at have opfattet, at USB-C det er altså vejen frem. Standard USB er noget frygteligt noget, man aldrig vender rigtig før tredje forsøg af en eller anden årsag, så det er meget glædeligt, at de er gået over til USB-C. Ved siden af USB-porten, der er der en kortlæser, og den er vigtig i den her sammenhæng, fordi Lotu på 6000, den har ikke indbygget hukommelse eller lager, rettere sagt. Så du kan altså ikke bare lægge musik over på den her, du skal have et SD-kort. Fordelen ved det her, det er, at den er ekstremt hurtig til at læse SD-kort. Hvis du har et kort med 300 GB musik på og sætter det i, så kan du med det samme hoppe ind i afspilleren her og finde de her albums. Den tager lidt tid, når den ligesom skal læse igennem de forskellige albums og vise coverart og så videre, men det er kun den første gang, man ligesom scroller igennem listen, så det er helt godkendt i min optik i hvert fald. En af de ting, der har gjort de her Lotu-afspillere rigtig populære, både deres Pore Gold Touch og nu Pore 6000, men bestemt også deres mindre Pore S1, det er de EQ-muligheder, der er på de her afspillere. Som sagt, så er firmaet, der står bag de her Lotu, baseret i Kina, og de er et firma, som normalt beskæftiger sig med broadcast-elektronik. Og det betyder, at de har en virkelig god indsigt i sådan noget med equalisering og så videre. Og hvor Pore Gold Touch, altså topmodellen, den havde hardware-baseret EQ, så har den her altså software-baseret EQ, men den er bestemt ikke ringe. Du får en række forskellige forudindstillinger, jeg tror det er 7 forskellige, og der er blandt andet en, der hedder Headphone, og det er i virkeligheden nok den, jeg har brugt allermest. Standardindstillingen på den her, den er ekstremt neutral, så det er ikke lige min smag, så i stedet så har jeg valgt at bruge Headphone forudindstillingen. De her indstillinger, de lyder vidt forskelligt, så der er helt klart noget til hver en smag. Og hvis man har mod på det, så kan man også gå ind og lave sine egne EQ-indstillinger, som passer lige nøjagtigt til ens præferencer og ens hovedtelefoner osv. Udover det, så er der også en række filtre, man kan gøre brug af, og filtre, som på alle mulige andre afspillere, gør ikke en kæmpe stor forskel, men det er sådan noget, der lige er med til at tweak lydsignaturen en lille smule, og det er rigtig fedt, de også har inkluderet det. Pore 6000, den har en AKM 4493 DAC ombord, og det er samme type, der blandt andet sidder i deres Pore Gold Touch. Hvor den i Pore Gold Touch sidder i en dual konfiguration, altså en til hver kanal, så sidder den i en single konfiguration i den her afspiller. Men det bliver den bestemt ikke dårlig af, og det er stadigvæk en af de allerbedste afspillere, jeg har hørt, når man går ind og simpelthen lytter nærmere på detaljeniveau og soundstage osv. Og den kan håndtere op til DSD-256, så alt fra MP3 i skidt kvalitet op til DSD i studiekvalitet kan altså håndteres af den her afspiller, og den får det allerbedste ud af den. Betjeningsmæssigt, der er selvfølgelig mulighed for at betjene den på touchskærmen her, det siger sig selv. Men herudover så har de også de helt basale play-pause, frem- og tilbage-knapper og tænd-sluk på siden af afspilleren her, og det er nu altså ret nok, så man ikke nødvendigvis skal have fat i afspilleren og tænde for skærmen, hvis man skal hoppe til næste nummer, så det er i hvert fald et plus i min bog. Som jeg nævnte i starten, så er softwaren på den her baseret på deres egenudviklede styresystem, og det hedder LTOS. LTOS er jeg nødt til lige at komme tilbage til, fordi det er udover at være ekstremt hurtigt, så også en af de mest brugervenlige stykker software, jeg har set på de her afspillere. Og det er blandt andet fordi, at det her udelukkende er en afspiller baseret på brug med SD-kort. Der er altså ikke nogen online-funktion på den her. Du kan ikke hente Tidal eller stream fra Spotify eller Deezer eller noget som helst andet. Men i stedet for, så smider man altså et SD-kort i den her, hvor man har al sin musik på. Og navigation og bladren gennem albums og så videre, det går ekstremt hurtigt. Den har lige en smule lag, når man for første gang scroller igennem hele biblioteket. Men når den først har indlæst de her covers og så videre hukommelsen, så er det ikke et problem fremadrettet. Brugerflademæssigt, der er den rigtig brugervenlig, den her afspiller. Og ved afspilning, så har man selvfølgelig et billede af coveret på det album, man afspiller. Og her kan man så swipe en enkelt gang for at få adgang til et digitalt peakmeter. Hvis man swiper en gang mere, så får man adgang til noget filinformation, og endnu en gang, så får man adgang til sangtekster, hvis det altså er noget, der ligger i de filer, som man har lagt over på afspilleren. Den kan altså ikke gå online og hente dem, ligesom visse andre afspillere kan gøre.
Som vi også kender det fra de Android-baserede afspillere, så kan man i toppen af den her afspiller lige swipe ned af skærmen, og så får man adgang til en række genveje med blandt andet Bluetooth og gain-indstillinger osv. Albums kan vises i 2 forskellige versioner. Den ene er en liste, hvor albumcoveret er til venstre, og så står der titel og så videre til højre for. Og den anden, det er en oversigt, hvor man kun ser albumcovers. Og man kan filtrere på de her albums, så du kan sige, at jeg vil kun have vist albums i DSD-kvalitet eller high-res FLAC for eksempel. Der er selvfølgelig også en søgefunktion, så man kan søge både på kunstnere, album og sangtitel osv. Og igen, det går rigtig hurtigt, så det er en fornøjelse at bruge. Selvom det her er en afspiller, som hovedsageligt er beregnet til at blive brugt med kablede hovedtelefoner, så kan man også bruge den med Bluetooth. Og den kan både sende og modtage Bluetooth, så du kan sende din musik fra den her til en lille Bluetooth-højttaler eller et sæt hovedtelefoner osv. Det kan man også fra sin mobiltelefon. Jeg kan ikke forestille mig, at implementeringen af Bluetooth er bedre på den her, end den er på alle mulige andre apparater, der har Bluetooth, men funktionen den er der i hvert fald. Men som sagt, brug den med kablede hovedtelefoner. Det er altså der, man virkelig får øjnene op for og ørerne op for, hvad den her afspiller den reelt er i stand til at levere. Batteriet det leverer op til 16 timers spilletid på den her, og det er naturligvis afhængigt af, hvad det er for en type filer, man spiller. Typisk så er DSD-filer noget af det mest ressourcekrævende, så der ryger batteriet altså lidt hurtigt, men i hvert fald så en 10-12 timer kan man sagtens regne med. Det er en super fed afspiller, og prismæssigt så ligger den selvfølgelig på et niveau, hvor det ikke bare er noget, man lige går ud og køber, fordi man lige har lyst til det. Så vi har den naturligvis til demo i butikken i Aarhus, hvor du kan komme ind og prøve den. Hvis man ikke helt er klar til at investere de cirka 10.000, som den her den koster, så findes der som sagt en noget mindre DAC. Det er en ren DAC, så altså ikke en afspiller, men en DAC, du kan bruge med en mobiltelefon eller en computer, og det er den, der hedder POR S1. Og POR S1 benytter faktisk samme DA-konverter, som den her gør, og den har en række EQ-indstillinger til både hovedtelefoner og forskellige genrer af musik osv. Så den giver dig helt klart oplevelsen af, hvad Lotu rent faktisk kan præstere, men har altså ikke muligheden for at have lagret musik på sig, så der skal du have en anden kilde. POR S1 kan du også finde på vores webshop på tapeconnection.dk sammen med en række andre produkter. Hvis du gerne vil høre de her afspillere, både Lotu POR 6000 og POR S1 og Stellan Køen afspillere, Shanling osv., så har vi den til demo i vores butik i Aarhus. Du kan også finde en masse information om dem på vores webshop på tapeconnection.dk. Vi har selvfølgelig også et stort udvalg af hovedtelefoner og andet tilbehør, men vi er ikke kun hovedtelefoner, selvom det måske virker sådan i de her videoer, vi har lavet her på det sidste. Vi er helt klart også til rigtig hi-fi i fuld størrelse og har et kæmpestort udvalg af højttalere og hi-fi elektronik, high-end apparater osv. Så kom forbi butikken eller tjek vores hjemmeside for mere information. Hvis du kunne lide videoen og ikke synes, at du spildte de her sidste 5-6 minutter, eller hvor lang tid den nu kommer til at vare, så giv os gerne et thumbs up hernede. Det er rart at se, når folk de sætter pris på det, vi laver. Og hvis du gerne vil se nogle af vores fremtidige videoer, så klik på abonner, så får du besked lige så snart vi laver en ny video og lægger op. Det var, hvad jeg havde at byde på i den her video. I en kommende video, som jeg er ved at lave, der tager vi et nærmere kig på Stellan Køens SE200, som er den her nye bærbare afspiller med 2 DACs, 2 forstærkere og 4 hovedtelefonudgange. Et lidt vanvittigt produkt. Det tager vi et kig på i den næste video, jeg lægger op. Og så har vi også en anden video i pipelinen, og det bliver lidt, det er ikke en gammel kending, men det er bestemt heller ikke et nyt produkt. Det er en rigtig fremragende DAC og hovedtelefonforstærker fra Chord Electronics. Men som sagt, det bliver til en anden video, så der er lidt at se frem til. Til vi ses igen. Ha' det godt.